Lille pruttedæmon, lille pruttedæmon. De lugter af prut, de er ikke andet end prut. De andre dæmoner, de skræmmer sig til døde, ja. De er mærkelige, de dæmoner. De er dumme og grimme og fede og tykke. De er ikke andet end en prut. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Og de skulle være piger og dæmoner, men de er ikke andet end prut. De ligner en prut. De er en prut. De andre dæmoner skammer sig. De er prutterdæmonerne. Prutterdæmonerne. Lille pruttedæmon, pruttedæmonerne. Lille pruttedæmon, ja. Du pruttedæmon, pruttedæmon. Grimme, dumme og grimme og fede og tykke og grimme dæmon. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Ja. Lille pruttedæmon. Lille pruttedæmon. Alle de andre dæmoner skammer sig. Hver gang de ser dem. Hver gang man ser dem. Så er det så fidusa. Og bliver til sten. Og de er ikke andet end en prut. Ja. Lille prut. Prut. Lille pruttedæmon. Lille pruttedæmon. De lugter af prut. De er ikke andet end prut. De andre dæmoner, de skræmmer sig til døde, ja. De er mærkelige, de dæmoner. De er dumme og grimme og fede og tykke. De er ikke andet end en prut. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Og de skulle være piger og dæmoner, men de er ikke andet end prut. De ligner en prut. De er en prut. De andre dæmoner skammer sig. De er prutterdæmonerne. Prutterdæmonerne. Lille pruttedæmon. Pruttedæmonerne. Lille pruttedæmon, ja. Du pruttedæmon, pruttedæmon. Grimme, dumme og grimme og fede og tykke og grimme dæmon. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Ja. Lille pruttedæmon. Lille pruttedæmon. Alle de andre dæmoner skammer sig. Hver gang de ser dem. Hver gang man ser dem. Så er det så fidusa. Og bliver til sten. Og de er ikke andet end en prut. Ja. Lille prut. Prut. Lille pruttedæmon. Lille pruttedæmon. De lugter af prut. De er ikke andet end prut. De andre dæmoner, de skræmmer sig til døde, ja. De er mærkelige, de dæmoner. De er dumme og grimme og fede og tykke. De er ikke andet end en prut. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Og de skulle være piger og dæmoner, men de er ikke andet end prut. De ligner en prut. De er en prut. De andre dæmoner skammer sig. De er prutterdæmonerne. Prutterdæmonerne. Lille pruttedæmon. Pruttedæmonerne.
dæmonerne. Nå, lille prut af dæmon, ja, ja, ja. Hvor du prut af dæmon, og prut af dæmon. Grimme, dumme og grimme og fede og tykke og grimme dæmon. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Ja, ja, og lille brutte dæmon, og lille brutte dæmon, alle de andre dæmoner skammer sig, hver gang de ser dem. Hver gang man ser dem, så er det så fidusa, og bliver til sten, og de er ikke andet end en brud, ja. Åh, lille prut. Prut, prut, prut. Åh, lille prut, dæmon. Åh, lille prut, dæmon. De lugter af prut. De er ikke andet end prut. De andre dæmoner, de skræmmer sig til døde, ja. De er mærkelige, de dæmoner. De er dumme og grimme og fede og tykke. De er ikke andet end en prut. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Og de skulle være piger og dæmoner, men de er ikke andet end en prut. De ligner en prut. De er en prut. De andre dæmoner skammer sig. De er brutter dæmonerne, brutter dæmon, brutter dæmonerne. Åh, lille brutter dæmon, brutter dæmon, brutter dæmonerne. Åh, lille brutter dæmon, ja, ja, ja. Hvor du brutter dæmon, og brutter dæmon. Grimme, dumme og grimme og fede og tykke og grimme dæmon. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Ja, ja, og lille brutte dæmon. Og lille brutte dæmon. Alle de andre dæmoner skammer sig. Hver gang de ser dem. Hver gang man ser dem, så er det så fidusa, og bliver til sten, og de er ikke andet end en prut, ja, og lille prut, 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 og lille prut, dæmon, og lille prut, dæmon, de lugter af prut, de er ikke andet end prut. De andre dæmoner, de skræmmer sig til døde, ja. De er mærkelige, de dæmoner. De er dumme og grimme og fede og tykke. De er ikke andet end en prut. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Og de skulle være piger og dæmoner, men de er ikke andet end prut. De ligner en prut. De er en prut. De andre dæmoner skammer sig. De er brutter dæmonerne. Brutter dæmon. Brutter dæmonerne. Åh, lille brutte dæmon. Brutter dæmon. Brutter dæmonerne. Nå, lille brutte dæmon, ja, ja, ja. Hvor du brutte dæmon, og brutte dæmon. Grimme, dumme og grimme og fede og tykke og grimme dæmon. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Ja, ja, og lille brutte dæmon, og lille brutte dæmon, alle de andre dæmoner skammer sig, hver gang de ser dem. Hver gang man ser dem, så er det så fidusa, og bliver til sten, og de er ikke andet end en prut, ja. Åh, lille prut. Prut, prut, prut. Åh, lille prut,
dæmon. Lille dæmon. De lugter af brudt. De er ikke andet end brudt. De andre dæmoner, de skræmmer sig til døde, ja. De er mærkelige, de dæmoner. De er dumme og grimme og fede og tykke. De er ikke andet end en prut. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Og de skulle være piger og dæmoner, men de er ikke andet end brud. De ligner en brud. De er en brud. De andre dæmoner skammer sig. De er brud og dæmonerne. Brud og dæmon. Brud og dæmonerne. Lille dæmon. Brud og dæmon. Brud og dæmonerne. Lille dæmon, ja. Du dæmon, dæmon. Grimme, dumme og grimme og fede og tykke og grimme dæmon. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Ja. Lille dæmon. Lille dæmon. Alle de andre dæmoner skammer sig. Hver gang de ser dem. Hver gang man ser dem. Så er det så fidusa. Og bliver til sten. Og de er ikke andet end en brud. Ja. Lille brud. Brud. Lille dæmon. Lille dæmon. De lugter af brudt. De er ikke andet end brudt. De andre dæmoner, de skræmmer sig til døde, ja. De er mærkelige, de dæmoner. De er dumme og grimme og fede og tykke. De er ikke andet end en brud. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Og de skulle være piger og dæmoner, men de er ikke andet end brud. De ligner en brud. De er en brud. De andre dæmoner skammer sig. De er brud og dæmonerne. Brud og dæmon. Brud og dæmonerne. Lille dæmon. Brud og dæmon. Brud og dæmonerne. Lille dæmon, ja. Du dæmon, dæmon. Grimme, dumme og grimme og fede og tykke og grimme dæmon. Hver gang de taler, lyder det sådan her. Ja. Lille dæmon. Lille dæmon. Alle de andre dæmoner skammer sig. Hver gang de ser dem. Hver gang man ser dem. Så er det så fidusa. Og bliver til sten. Og de er ikke andet end en brud. Ja. Lille brud. Brud.